Hej, velkommen til den her video. I dag skal mig kan spille lidt Deus. Nej, Duo. Og se, hvordan det går. Vi skal i hvert fald også lige se, om vi lige kan få et win. Og den ser lidt boogie down. Men... Se, vi kan få det. Den vil jeg nok, den her. Den vil jeg mangle. Vi siger mig til Kevin. Og måske vi ikke allerede er inde i dag, men jeg skal ikke fortælle det her. Ah. Så må jeg det ikke. Jeg må ikke tage så meget. Og hvad er det? Jeg skal dø, jeg skal dø, jeg skal dø. Ej, og så må jeg hænge på mig. Og så næste række. Hvorfor skal man da altid have? Sniper altid bærest. Flintlock altid have. I fjerde linje. Det kan godt være, at I synes, jeg er lidt dårlig til at bygge, og det er jeg også. Så meget undskyld, hvis I ikke kan lide det. Er klar? Åh! Prøv at se, hvor han kommer. Prøv at se. Thank you.
damn it, yes, this is... Oh, damn it. Yeah, how are you doing? I need to fuck this. Men nej, kan vi skal også lige se, om vi kan få et win i... Nej, kan vi skal også lige se, om vi kan få et win i... I lidt... Lyser. Åh, 13 HP! Jeg tror ikke, vi klarer den den her gang. Du, I kan godt forstå, hvorfor jeg bokser mig ind, ikke også? Ah, dammit. Du går vist ikke særlig godt til dig, hva'? Åh, du tager sig. Hvad er det? God taktik, hva'? Ja, så kan jeg lige stå på min sæt, og nu gør jeg. Så kan jeg lige vente her op. Ah, for. Jeg lader jeg ikke se komme. Jeg prøver at se komme. Vi kan ikke finde ud af det her. Det er ikke min første kill, Kevin. Nej. Så er det i går. Nej. Så mærker kan jeg også nu. Ej, flyt dig. Okay, men jeg kan ikke nu, så mærker. Der er mit løsning. Wow! Jeg bygger det bare. Åh, hvad? Skal jeg også bruge min finde bare bare så? Har det bare? Finde bare... Ah, hvad? Hvordan kunne du... Ej, jeg kunne... Sæt HP, sæt HP. Nu er jeg bare sæt, jeg kan se, hvor mange HP du har. Så er det derfor, jeg træk. Åh, det! De våben, jeg har, det er de bedste ting at bruge i Quail, bare så I ved det. Come on, baby. Nah, it's not easy.
Okay, jeg er low. Jeg er så low. Okay, bliver bare knap, jeg kender det. Ramte du mig headshot? Jeg ramte du mig headshot? Det ved jeg faktisk ikke, mm. Okay, jeg kan alligevel ikke få ned og bruge den her hele snakker, så vi burde nu med at slukke. Ej, så kan man bare få den. Så tæt på. Jeg var slet ikke tæt på. Det var det for mig. Det var det ikke. Og så har du egentlig ikke lavet livestream. Fordi jeg var så god. Fuck, jeg har kun 20 HP. Nu ser du det igen. Jeg kunne gøre det pickaxe, der var det kedeligt. Ja, jeg synes det faktisk, det er sjovt at pickaxe folk. Så vil ikke vi gøre overalt. Det er ikke, hvor vi har bare lyst. Kan du ikke nu? Nu skal jeg passe alle. Det går bare snakke, når jeg lægger til. Ej, hvor er sød. Du kan. Så, nu er klar. Won the game, won the game. Won the game. Det prøver sådan, at jeg kan tage kæmpe med flint i dem. Den her er jo løbet. Ud med dig fra de skjule steder, mand. Det er lige der, på min sløb til at... Sådan. Jeg skal lige få min sløb til at virke lidt. Ah, hvor går det ondt i hånden. Sådan, så fik jeg lige slut. Fuck, jeg synes bare, jeg lige kunne... Ah, fuck. Lad dog være med at tage shit, mander. Jeg ved faktisk, hvad jeg vil være med at tage.
Men det du er sikkert til stik hele tiden. Det er ulækkert. Det er ulækkert, at jeg kan sige. Er du meget lidt ulækkert? Ja, faktisk. Jeg ved ikke, om du hørte mig, men det sagde jeg faktisk. Kan du høre mig tre på mig? Nej. Ah, lige tissemanden, Jeg ved godt, du ikke har nogen tissemand i Fortnite, men... Så må du bare hellere stikke af. Du tager sig! Ja, fordi du skubber. Ja, det er det, der er meningen. Jeg skal jo ikke dræbe mig. Ja, det er det, der er meningen i Fortnite. Det kan du ikke bare sige til. Det kan du ikke bare sige til en... til en fjende. Nej, til en det er fjende. Så creative, det gør til en mokknar. Jamen, det er også fordi, vi skulle have creative, fordi en mokknar. Jeg ved ikke, hvad en mokknar er. Skal vi se, om vi kan få kæmpe med pumpen den her gang? Skriv en kommentar nede i kommentarfeltet. Jeg forstår nu. Hvad? Objektet dum. Er det dem, der synes, Kevin han er dum? Nej, jeg har lige et spørgsmål, ikke? Hvorfor stopper du, når Jonas selv skal være med at skrive? Når jeg ser det, så er vi lige der. Ah, det er jeg faktisk heller ikke. Nogle gange gør det faktisk. Eller det tror jeg faktisk, jeg gør. Men du er i hvert fald også sjov at skyde på, Kevin. Det er fordi, Mikkel, du er bange for Jonas. Ja, det er jeg faktisk. Det er noget godt, 150! Løb. Sådan, så skal jeg lige prøve at se, at jeg tager mig blinde lommen. Nå, kan vi spille lidt dyrs? Hvor mange kæder tager du? 5. Nå, Kim, hvad synes du, Kim? Du var heldig i starten. Du var heldig i starten, men nu er du ikke særlig heldig længere. Ja, og så er du bare virkelig klam og skyder dig selv, hvis det er værd. Jeg er ikke klam. Okay. Nej. Så måske er du så sød for det klamme. Ah! Det er du. Nu er du død. Åh, fuck, 14 HP. Det samme her. Hvem vinder? 14 HP eller 14 HP? Sidste kæld vinder! Nå, skal vi så spille? Na. Kevin, inviterer du lige en af dine venner? Hvad? Hvorfor ikke? De er derinde, de vil finde mig. Okay, så spiller vi bare lidt bios.
Okay, wie Gott spielt ihr da? Was los wäre eine Skin schon? Verwirrt sie dein Herr Video, verwirrt? Also war ich so. Na, was ist der Video? Oh, nein, du hast den. Gustavo Vito. Na ja, hi. Was? Ja, sei du war ich was so. Ja, ich bin so ein Film. Ja, ich bin so ein Film. Okay, ich glaube. Hi Kevin. Hallo, was? Ich will. Ja? Er wächst mit Chris und mein Vater mit der Kinder. Wir haben gelernt, YouTube-Video. Hi, YouTube-Video. Ja. Komm, zieh mal. So, dann. So, dann. Die können auch zu machen. Ja, dann. Und Kekli? Kekli. Ja. Ja, aus die vollen Blutpump, die wir mal abwerfen. So, Kim, komm. Ja, jetzt hier auch Splash. Kevin, komm vorbei! Oh ja, die kann mir schon mal. Ja, die kann mir schon mal Status. Das ist vielleicht so. Und vorbei. Reise vor, was Fortnite Figur kennt. Ich bin ein Shadowpunkt. MDH, du Weg. So. Ja, er fand ich. Oh, yes.
Fuck, der er en god dag. Der er stadig 20, han er stadig 20. Så har jeg min drømme nu. Tænk, vi har ikke engang havde nogen mate. Så kan jeg godt nok ikke have tabt. Altså, nu siger jeg ikke mig, at jeg kan blive dårlig. Jeg tror faktisk, de vil have tabt, selvom vi havde en mate. Fordi jeg har en pomme på alt, og hvis han ikke havde en pomme, det kunne godt være, at han havde en combat, men stadigvæk så. Så skulle Kevin have combatten. Nej, han kunne jo bruge combat. Kan ikke noget bruge den mere? Nej. Ej, hvor du. Vi træder jo lige kæmpe fra ham. Han kan ikke noget bruge, men bare ikke noget, der gør. Hvilken en? Okay. Hvad kunne du godt finde noget at bruge virkelig godt? Jeg er bare, jeg er ikke om mega, jeg har godt kunne have fået en kompag. Jeg er bare ikke særlig god nu. Kevin, og så jeg vil også godt kunne have fået ham der. Hvis du ikke bare havde lavet der. Men jeg prøver at tage ham. Altså, det var mit kæld. Nej, du var mit kæld. Jeg kunne godt have fået ham. Det kan vi også. Det skader ham faktisk 20 sile. Der har godt nok været fight derovre. Nej, vi skal alligevel ikke have. Vi skal alligevel ikke derhen. Jeg ved, Kevin han har lyst. Jeg ved, Kevin han har lyst til at komme derovre. Skal vi så ikke lige gøre det for Kevins skyld? Skal vi så ikke lige gøre det for Kevins skyld? Ah, fejl! Vil du gerne derover? Kan du gerne derover? Og undersøge det? Vil du gerne derover og undersøge det? Kom, bare flyt for mig. Okay, det er det, jeg tager. Ja, wow. Kom. Kan det ikke din skyld, hvis jeg dør? Men mest din skyld, hvis jeg dør. Gud, der ligger en pomme, du skulle have. Vil du også engang i det? Jeg er faktisk... Hvis jeg så er kommet til... Du vil ikke have min pomme. Hvor er der en pomme? Ja. Der er en pomme, der. Nu vil jeg mangle sukker. Okay, her er det kun halvdelen lige. Så det er også godt kan det bare, det er det bare. Kan vi lille have en tæk? Nej. Okay. Det er bare fordi, at du siger jo selv, at du godt kan finde ud af at bruge en tæk mega godt. Okay. Men så er det bedre at komme sig sådan. Jeg har taget den i hvert fald. Kan jeg komme? Sig ikke være der længere. Der var kun... Du havde to ting, du godt kunne bruge. Jeg havde kun én ting, jeg godt kunne bruge. Og der var du lejede os. Der
Der er vist ikke nogen, der har lootet heroppe endnu. Og hvis der er nogen, der har lootet heroppe, så er det godt nok dårligt til at loote et sted. Kan du komme nu op? Ja, jeg har gået ret. Fordi du skal lige, nemlig lige holde nogle mini-shield, du skal. Nej. Jo. Det kan jeg ikke. Kan du det? Ja, prøv lige at smide dit loot. Nej. Jeg vil lige se, hvilken noget du har. Nej, det kan jeg ikke. Prøv, jeg tager ikke noget. Jeg står. Har en grøn. En blå og sort og en grøn sendespejle og 10 bandager og 7 diamonds. Og 7 hvad? Diamonds. Hvordan kan man? Bandagerne kan vi ikke bruge. Nej, vi kan mest bruge mini shields. Ja. Så men du sagde, du havde 10 bandager. Ja. Nu skal vi ikke blive død med mini shields. Men hvis du kun havde én bandage, så skulle du bytte noget med mini shields. Altså prøv at hjælpe mig. Yes, nu er så løbet for mig. Men jeg kan lide, at man grønner sådan det. Lad mig slå stille, du bliver måske happy snart nu. Jamen, du skal se. Og jeg har ikke råd til at... Hvorfor kan du have sådan happy sniper? Sniper hedder det faktisk. Ej, hvor jeg sveder på min hånd. Det gør jeg også, men jeg er vant til. Jeg er ikke vant til det. Jeg håber ikke, at der er nogen, der har lootet en new til det, fordi... Jeg var lige ved at bruge gliders. Hørte du ikke det? Ja. Kan jeg søge hernede til dig, sådan for mig? Kan jeg søge hernede til dig? Jeg kan bare ikke gamle. Hvor er det? Ej, det var dumt. Nej, kan jeg give mig den lige? Prøv lige at give mig SMG. Nej, jeg er sød mod dig. Jeg er faktisk sød mod dig. Fordi hvis du gav mig SMG'en, ikke også? Så kunne jeg have reloadet med mine skud, i stedet for dine skud. Jeg har en lille lukke. Hvor mange skud har du? Okay, nu kan jeg godt være det. Jeg kom bare til at skyde. Kender du ikke en bandage her? Det er heller ikke minus. Okay, jeg tror ikke på, at der er nogen, der har lootet ned til det. Der er stadig en masse loot tilbage, jeg kan bruge. Har du minus? Nej. Ej, nu stopper jeg med at kæmpe. Nej, det er jo godt nok. Det er mærkeligt, at vi nu er fjerde lune. Der ligger minis heroppe, hvis du vil have nogen. Okay. Der ligger også en masse skud heroppe, jeg gerne vil have. Her er minis. Ja. Jeg kan ikke se en masse skud. Vi skal loot lidt mere. Hey Google! Sluk! Det kan jeg ikke lukke. Det er klokken 11 nu. Ja, klokken 11! Og det er fordi, jeg har sat den på... Så, hey Google, væk mig, eller væk
Man om 2 sekunder, så vi ved den. Jeg har sat alarmen til 9.44. Så er der nogen, der vil vide det. Hey Google, væk mig klokken 2. I orden. Jeg har sat en alarm til klokken 2. Det var jo sjovt, Google. Hey Google, væk mig om 2 sekunder. Okay, jeg har sat en alarm til klokken 11. Hey Google, afstiller tiden. Den sidder bare med at snakke. Jep, vi skal væk herfra. Jep, vi skal væk herfra. Åh oh, nej. Kan vi skal til Pørdrop? Hyper. For der, hvor der er til Pørdrop, er der mange mennesker. Vi skal ikke derhen i den der fight camp. Vi skal bare campe hen i det superdor. Vi skal hen til superdor. Og hvad vil du gøre, hvis du vinder? Ingenting. Jeg vil bare blive glad. Du vil blive sindssygt glad, Kim, fordi de første du vinder i dyvest job. Haha. Au, og så er der også lige en, der skal have en combat. Fuck. Du vinder ikke, Kevin. Du vinder ikke. Du vandt, faktisk. Ej, hvad er du overhovedet tid? Kevin, lad være med at tage bikken. Jeg skal have big shielden. Nej, og lad være med at lave campfire. Jeg skal have campfire. Du har mere shield end mig også. Nej, jeg giver mig, jeg skal have. Hvad vil du? Så kan jeg bare så stille derude. Nej, ikke. Okay, men trip. Kom her. Ja, så kan vi. Så kan jeg. Har du taget væk sin? Hvad? Før jeg stod der 9? Før hen, så stod der 9. Det er fordi, der er en, der har weebottet i lige til. Okay, jeg er i hvert fald ikke klar til at kæmpe lige nu. Nu er jeg. Der er 2, der er duvold. En du dræbte, men han havde en super sniper. Kan vi så skynde os væk? Nå, skoven. Det var bare lige lidt i tvivl om den stansede. Ej, vi vinder så meget. Ej, jeg tror ikke, de havde en golden våben. Altså, de havde en golden combat, ja. Nej, jeg tror ikke, det er sådan. Og så får vi ikke at snakke. Ja, det er Weebottet med Shifty. Han Weebottet i Shifty. Ham der er nummer 10. Kan vi gå hen til Superdrop, fordi så vil jeg også tage personen. Okay. Og nu skal vi lige også hen ind i zonen så. Det vigtigste er bare, at vi ikke bliver dræbt af zonen eller dræbt af nogen.
Jeg slår efter os. Hvem var det? Jeg vil lige ved at tro, om det var dig, der skudte mig med skudt efter mig med en heavy sniper. Men har du ikke bare lige én? Har du ikke bare lige én én shotgun skud til mig? Bare én? Én shotgun. Du får 149. 139, men du. Ja, men det er lige meget mere. Kan vi gå hen til subscriber, hvor vi bare er. Au! Hvad er den der? Au, jeg har en shotgun, så må jeg lige skud tilbage. Skud tilbage. Jeg har et campfire, jeg vil gerne lige bruge sagt så. Fuck det! Undskyld Kevin, men han kommer jo hen og færdiggør. Det gør vi. Eller hvad? Kom. Jeg må dø, Nicky. Jeg må dø. Gå. Jeg ved det, jeg tog. Fuck, jeg dø. Ja. Så dør jeg ind i solen. Nå, så er der vist kun... To dyrsøjt tilbage, som der ikke er vores. Det er den anden, der fanget i sovn, til at tage videoen. I må meget gerne subscribe på videoen. Mange tak. Hej hej.